Eller så kunne jeg selvfølgelig lave den dyre. Skal du først på, når du hopper ned, så er bukserne så ikke falder. I lavede det par fritter dengang, og så op igen. Jeg siger dig, at I skal have dig hjemme i køkkenet og tage brudt rigtig meget. Godt, at du sidder fra toppen af barbecue her. Hey folkens, velkommen til en ny video. Jeg håber alle sammen har det rigtig godt. I skal ikke tage af min stemme. Jeg har været lidt syg her de sidste par dage, men endelig blevet rask. Det er typisk en tid, hvor man får influenza og sådan noget. Og det var jeg selvfølgelig så nederen at få. Og det kan også gælde, at du fik noget. Og så er min kæreste. Hun er også ret syg. Nej, jeg skal nok lade være. Jeg optager ligesom. Nå, men i hvert fald folkens, i dag har jeg en speciel gæst. Det er nemlig ingen mindre end Jack Style, som joiner vloggen i dag. Vi skal ned og træne bryst, skulder og selvfølgelig en omgang triceps. Så det er push i dag. Selvfølgelig så skal vi også have noget mad, så vi kommer til, eller hende her, hun kommer til at lave en mega nice teriyaki chicken rice. Teriyaki chicken rice. Ja, så kylling teriyaki ris skal vi lave til jer. Vi skal lave kylling i teriyaki med noget ris og så videre, så vi skal selvfølgelig have et solidt måltid med godt kulhydrater og lidt proteiner, inden vi tager ned og træner, så vi har en masse energi at give af. Så jeg glæder mig til en mega lækker hustræning, hvor jeg skal køre jackstart igennem, og så kommer jeg med lidt tips og tricks som altid. I hvert fald, husk at like og subscribe for mere, siger Gabby. Og hvad siger du, skat? Jeg siger ikke mere. Nej, jeg optager lige for dem. Men som sagt, det er mandag i dag, og mandag det betyder den dag, hvor alle mine klienter de sender opdateringen. Og prøv lige at overveje min client Mortens. Det er vanvittigt det her. Han har smidt 11,1 kilo på 8 uger. Det er fandme sindssygt, at vi egentlig skal. Det er fandme flot. Prøv lige at se her. Bum, sådan her så han ud, da han startede. Prøv lige at overveje det. Det har han gjort på 8 uger, vi har stadigvæk en masse uger tilbage. Men det er fuldstændig sindssygt at se en kæmpe livsændring, hvor meget han har smidt på så kort tid. Og manden, han får altså 3000 kalorier. Så det er ikke fordi, han går sulten i seng. Han får rigeligt med mad, han er begyndt at være aktiv, han er begyndt at træne, og alle de her ting er gjort, at han taber sig. Og selvfølgelig lader om på kosten, og det har hjulpet ham med. Så hvis du laver en kæmpe livsændring, så gå ind på markafpili-fitness.dk og så du op på min hjemmeside til en uforpligtende snak. Og så ringer jeg dig op, og så glæder mig til at snakke med dig omkring dine mål og hjælpe eventuelt dig, som jeg har gjort med en masse andre klienter. Så i hvert fald, så venter vi på, at Jack Boy, han kommer. Og Jacks boy, han er ankommet, så er der fandme... Fandme klar til at lave en af mine. Ren gains. Kan du fortælle om menuen, skat, som du har lavet? Ja, kylling, ris og grøntsager. Ris, kylling og grøntsager. Som det plejer. Og så vi marineret kylling med det her teriyaki. Du vil lige lave taste-test. Hvad synes du? Er det godkendt? God konsistens på kyllingen. Ikke for tør. Godt med noget søde fra toppen af barbecue her. Det kan vi lide. Og kyllingen, den er lavet i den her airfryer, som er fucking genial. Og hvad siger du, Gabby? Hvad står menuen på i dag? Det er vanligt. Bon appetit, mand. Vi starter selvfølgelig træning ud med at varme op. Vi har lige gået 5 minutter på løbebånden, 7 i stigning, og ellers så varmer vi rotatorkuff op, altså vores skulder, så den ligesom er klar til, når vi skal køre noget push-træning. 6-8 her. Let's go. God form. Lige præcis. Langsomt ned. Sådan. Stærkt. Så nu er det tid til noget military press, og jeg døjer altid med mit håndled her, så derfor bruger jeg de her wristbands her, som er super nice. Især fordi jeg gider sgu ikke fuck mit håndled op, så kan man lige så godt udnytte det her, så de kan fås på Fitness Nord. Brug kode max 5 på 5%. Det gør også lige, at jeg kan løfte lidt tungere. Det bilder mig selv ind i hvert fald. Det er ikke lige så nemt. Ja, det er det. Især når man lige kommer op og kører lidt tungere, så man lige helst ikke får ens håndled op. Og jeg ser rigtig mange folk, når de kører den her, ved at de fandme bruger mere ben. Så sådan her skal man altså køre den. Jeg skal huske ikke at lade benene skubbe op, men bare fokusere på, at det er skulderen. Lige præcis. Jeg kan godt bruge den til ben, men så skal man også bare tænke på, at det er det, man træner. Og så langsomt ned. Men det, jeg ser mange folk, de fandme med. De squatter nærmest en halv squat, ikke? Så skal man bruge den som squatøvelse, ikke? Men det er jo 200 IQ, så træner du to muskelgrupper på en gang. Det er tid til noget skrå bænkpres, noget bryst. Og så er jeg selvfølgelig for at få skulderbladene tilbage her. Jeg finder et godt træk, og godt lige, jeg ved ikke engang, hvad man kalder den der finger. Ja, jeg ved ikke engang, hvad man kalder den. Ringfinger? Ja. Og så skulderbladene på plads her.
over. Ned til brystet. Jeg skal lade lige sådan et godt stik over næbben. Hvorfor med tungere værd lige regnet? Brit. Ja, skulderbladene. Tilbage så. Langt ned til brystet. Kør til lige præcis sådan der. Kan du mærke forskel også sådan? Ja, bare helt nødvendigt. Den bliver hårdere, men presser også brystet på en helt anden måde. God form, den der. Godt. Ej, nu går du. Tennis. Det var så tennis. Det vil også huske, når det er, man løfter. Man skal også huske at trække vejret. Ja, lige fordi der kommer ilt ud i blodet, og hvis man ikke ilter. Det er vigtigt. Man kan virkelig mærke forskel på. Tid til noget dips. Godt alternativ. Jeg prøver at se efter, om jeg kan holde den. Normalt så plejer jeg at have et bælte. Men vi prøver at se efter, om vi får det til at fungere. Kryds fingre på, at jeg ikke får tæppe dem over dine fødder lidt eller andet. Så det er vigtigt lige at komme ned den der 90 graders vinkel der. Lige præcis her. Og så kører langsomt ned. Og det gode ved den her dips her, det er, at du både rammer skulder, du rammer bryst og du rammer triceps. Så super nice øvelse. Og især hvis man kan få et bælte og gøre den sværere, hvis man har nemt ved den. Og så kan man ligesom fra uge til uge at mere og mere kilo. Ja, det er lidt akavet at have den mellem benene, som man siger. Der er allerede 5 kilo der nede på vejen. Det er jo det, og så lige 5 kilo mere. Ja, det er fandme ikke nemt. Bare fokusere på, at i bunden så er der lige sådan en dip, hvor lige dypper pølsen ned i stik. I lavede dyppe pomfritter dengang, og så op igen. Stærkt. Må vi se den der? Ja, der er altså velkommen det kød på. Ja. Det er jo gainer-fasen, du er nu. Altså, det kræfter mig bare nogle kilo på, mand. Ja, tak, mand. Altså, god dybde der. Jeg har aldrig vejet så meget, som jeg gør nu. Og jeg havde overvægt engang. Det er fandme... Det er også et skridt at tage. Ja, man kan hurtigt blive lidt kiloforskrækket. Det er jo det, især når man har været overvægtig. Det er præcis. Så ved man ikke, om det er fedt, eller om det er muskel, mand. Hvad fanden skal jeg bruge den her til? Det er selvfølgelig til at have nogle kilo, når der ikke er et bælt. Ellers så kunne jeg selvfølgelig lave den dyre. Lige til for... Det er fandme lige før, kan jeg. Den falder vel ikke ud? Det var lige på, du skal sætte med et godt bælte. Så skal du bruge de rigtige bælte, ja. Så er sagde vi for dem, men det er kraftedet med det her, det er jo så der er brækket med det store nok. Kan du lige se? Lige se, bukserne, de falder ned, mens jeg er gang. Du var fandme for en mystik for bolden. Det går meget godt. Du skal bare passe på, når du hopper ned, så bukserne så ikke falder. Hvis vi hopper hårdt ned, så falder det på til det, men ikke? What's up? Det er lige med at få den op igen. Okay, det er bare, når du bliver blueboard eller en tøs i byen. Det er jo lige den der hænder, du kommer ind for. Nå, på vej forbi security, man. Du har nede i bukserne. Det er sgu bare en kæld, vel? Det er sgu bare en kæld, vel? Hvad har du i lommerne? Hvis du slager, så må du godt have i lommerne. Det er en kæld, vel? Cable fly, så bruger den her mest, fordi at bare lige for at variere lidt. Men dem her, de gør egentlig, jeg synes personligt, det er super nice, fordi jeg går hen og aktiverer brystet mere, fordi jeg ikke bruger håndledet, og der har tendens til nogle gange at dreje, og det kommer du til her, så du føler, at du kan kunne presse brystet mere sammen. Det er personlige referencer. Personligt, så kan du ikke lide det rigtigt, men det er jo en fucking ikke noget at tage på, men og så skulderbladene tilbage, fordi jeg ser rigtig mange, når de kører kabelfly, så er de tendens til at bruge momentum, så ved at vi sidder nede, så kommer vi til kun aktiverer brystet, så jeg plejer at holde det her greb her, og så lige 2 sekunder lige i toppen, fordi jeg squeeze patterne. Man skal også godt frem i brystkassen. Præcis. Skulderbladen tilbage. Godt langt tilbage, få strik i brystet der. Det er da ikke sikkert hænderne, de lige skal kunne røre hinanden. Det skal gerne sådan lige presses lidt. Det skal lige svige omkring der. Lige præcis.
man skal kunne putte 20 kroner her langt. 25 kr. Mellem brysterne. Præcis. Vi kan sidde der. Det skal være sådan, at man heller ikke kan ramme hinandens hænder, fordi at patterne de står og squeezer imod. Det er præcis. Hvis vi klemmer melonerne sammen, så er de ikke hårde nok. Ja, det er den mest akavede. Kæft, der er bare slangen er bare ude. Er de på vej? Ja. Den er kraftedet, hvis du lige havde blondt hår og stridt hår, så er det jo kraftedet, man der for Yu-Gi-Oh. Det her, det elsker sygeplejerske, jo. Op med blod over. Nej, de er nemme at stikke i. De er nemme at se. Det kan lige. Jaxi går hen til at normalt tage det her. Pullerbladet tilbage. Godt strik med brystet. Så fandme frem med brystet. Let's go. Squeeze them boobs. Look at them thick boobs. Og så lige 2 sekunder i toppen der. Lige præcis sådan der. 12-15 reps. Lige præcis. Helt tilbage. Lige præcis. Det skal virkelig syre her. God form. Helt tilbage. Lige præcis frem der. 2 sekunder. Sådan, du har flere nu. Kom nu, kom nu. Kom så. Stærkt. Stærk med at komme. Forestil dig, at du krammer en kæmpe bams. Skubber 2 patter imod den anden. Ja. Kom så. Og lige sidste her. Stærkt. Kan det mærkes? Ja, for fanden. Til noget lateral raises i kabel her. Så lige crossover her. Hold et sekund i toppen langsomt ned lige præcis. Så det er sideskulderen, vi kører her. Det er altid godt lige at gøre den hårdere ved at køre tempo, for eksempel ved at holde 2 sekunder i toppen. Stærkt. Stærkt. Det er godt, når du laver ansigt, så ved man, det er hårdt. Ja. Det er sådan, det skal være. Der er flere nu, kom. Kom nu. Ikke så meget vægt, men det sviger sæt. Ja, lige på, man skal ikke undervurdere det. Det skal man ikke. Det er også det, som jeg siger. Hvis man kan køre lidt kilo, man får det til at føles tungt, så ved man, at man gør det rigtigt. Og det er så meget med tempo i forhold til, at du kører langsomt, holder ja. Top. Det gør bare lige øvelsen dobbelt så hård. Som man kan se, så kører jeg faktisk det samme kilo her også. Især fordi man ikke undervurderer lateral raises, for jeg ser rigtig mange. De svinger bare med dem, men bare ved, at man holder dem 1-2 sekunder heroppe, så kan man gøre øvelsen dobbelt så hård, så føler man faktisk, at man bruger sideskulderen og ikke alt muligt andet. Fuck, min skulder, de brænder. Yes. Det er fandme... Det kan mærkes. Føler nærmest det citronsaft, der bare bliver fyret over. Det er bare mælkesyren her. Det er også bare en af de muskler i forhold til, ens bryst kommer aldrig til at syre, som ens skulder. Sådan når man træner læg, den der fornemmelse der, det er virkelig det samme. Det der mælkesyre. Jeg tror, man kan sammenligne lidt med, når du slår lilletåen ind i en kommode. Det er jo fordi, den er meget mindre, så den syrer meget mere. Ja, lige præcis. Det er tid til noget triceps, så vi kører noget overhead triceps cable her. Og så skal vi lave en jackstyle special herefter. En kebab special der. Det er det creme supersæt. Ja. Så godt strik her. Hold lige 2 sekunder i bunden. Kør op her. Og langsomt ned. Her er det fede styrketræning, det er jo også der efter på branden. I forhold til cardio. Jamen det der, så det er ligevægts glorieindtag, det stiger jo bare. Mhm. Så kom der et flex her, Finn her. Tak. Ja, jeg kan ikke hamle op med ham. Så fandme seriøst. Så er den stærkt. Den triceps der, den er på overarbejde. Godt strik der. 2 sekunder på den her. Og så op. Nice. Du har den. Langsomt ned lige præcis. Helt op. Du har den. Jeg skal nok tage den, når du kan tage den med.
Der, kom. En til. Du har den her. Virkelig pres til den her. En til. Du har en til. Der har den. Den er mega akavet lige sådan. Hey, ja. For satan. Det er ikke for sjovt, det der. Bare tid til en Jackstyle special her. Lad mig se her. Hvor man bare skubber ned. Skubber ned. Skub til floor, eller hvad? Kan man lige 10-12, eller 12-15 af dem. Ja. Man kan se, den igennem trøjen, men hold da kæft. Det er fandme ikke for sjovt, det her. Hej. Så kig væk. Så vender man om her. Yes. Så kan det godt være, at den føles for sjovt, at det ikke havde for nogen. Ja. Trænger man den ned der. Og så lige holder sådan lidt op på igen. Man kan jo intens, man vil lave den. Der, kom. Der presses. Man ved det hårdt, når man begynder at lave de andre. Så tager man den helt ind til her. Ja. Og så skubber man sådan her ned. Lige præcis, kom. For satan. Fandme ikke for sjovt, det der. Og det er bare, hvor mange reps? 12-15? 12-15, hvis man kan. Det afhænger meget væk, man har. Ja. Ja. Hvad siger der så det? For satan. Det er fandme ikke for sjovt, det der. Nå. Du kører bare så langt, du kan, og så vender du grebet derefter. Jeg får godt pump. Ja, det er rimelig godt. Sådan der, mormor arm her. Ellers du skal lige ryste, ryste ud i gang. Jeg kan ikke engang spænde sådan. Nej. Så sådan får du mormor arm. Kan du se? Det er en gang. Du er så irriterende på det punkt der. Så kan jeg bare stå og tage fat i min mormor arm, og så er der bare din. Når man har kørt biceps og færdig, så sidder man ikke skulle røre her. Det biceps spiller. Man træner i triceps. Så triceps, hvad er det? Sådan, hvor jeg træner så meget arm. Så skal du ikke kunne lave mormor arm. Derfor jeg trænede så meget arm, at jeg skulle løbe på løberen bagefter. Ja. Så bare da jeg løb, det spændte bare hele... Det er nice. Hele kassen. Det er bare ikke... Det er træls, når man kommer hjem og gamer, så rammer man kun headshot lige pludselig. Det er fandme øve, mand. Man har alt for stabile muskler. Så er det fandme i Bilka med... Vi skal i Bilka en tur. Det er altid godt lige at købe ind efter en træning. Så kan man også godt mærke, hvad man lige har brug for. Og hvad har du brug for? Jamen, jeg har faktisk brug for en hel masse ting, fordi vi løber tør for sojasauce derhjemme. Og ved hvad, nu skal vi lige finde nogle gode ting, som jeg synes, at I skal have derhjemme i køkkenet, når I står og konkurrerer, eller hvis I lige skal have nogle hurtige snacks eller sådan noget der. Så er der lige nogle gode tips til, hvis man lige skal... Altså nogle ting, man bare lige sådan skal vide eksisterer, fordi de er fandme fede, og så kan man også lige få at vide, hvad man kan bruge dem til. Yes. Når man gamer, så er der altså ikke noget ved at nakke sådan en bakke druer der. Det er Pinocchio-kugler. Jeg ved faktisk ikke, mange kalorier der er i sådan en der, men altså, det skal jeg man lade gange. Jeg tror, per 100 gram, det er 20-30 kalorier. Ej, jeg tror, der er lidt mere vindruer, men man skal slet ikke, altså, sådan en bakke vindruer der, det skal man slet ikke have dårlig samvittighed over. Altså, det er bedre at spise en hel bakke vindruer, end det er at spise en halv Snickers, tror jeg. Man kan også fryse dem, og så bliver det ekstra crisp. Jeg har faktisk hurtigt. Men det er ikke stenhår? Jo, det er sådan lidt ligesom vingummi. Vindruer per 100 gram her, 53 kalorier. Det er fandme altså, luksus. Jamen, så det er jo, man kan sige, det er jo 250 kalorier i sådan en bakke der. Ja. Men så i forhold til, hvis du skulle spise en pose slik? Ja, eller hvis du æder en Snickers, der er jo lige så mange i. Nu er det godt nok et eller andet økoløde for selling af. Normalt køber jeg bare en normal version. Men kinakål, det er mere genialt. Hvis jeg prøver sådan noget, der hedder pak choy, det er lidt sådan en slags... den ligner bare den her bare meget mindre. Og så er den også lidt dyrere, kan man sige, per gram. Men den er rigtig lækker. Hak det i stykker. Steg det på panden. Den får sådan en god crisp smag. Det er nærmest sådan lidt varm salat, men det har lidt mere crisp-agtigt i det. Det er ligesom sådan en peberfrugt, men det er ikke sådan, kan man sige, sødt på samme måde. Det har mere sådan en neutral smag. Mere godt at putte i sådan lidt asiatiske retter.
Her er den næste store ting, man bare skal vide. Fordi så tredje tip for... Tredje tip her. Hvis man kigger på sådan en helt normal grøn pesto her, der ved man godt, pesto det er 60% olie. Der er sådan 49% basilikum her, men så er resten det er solsikkeolie stort set. 43 gram fedt. Den er rimelig beefy, den her. Men hvis man går herned, de her fra Selected eller sådan noget, der er en med chili. Den er personen stor fan af. Der er også en med cremet peber og cremet basilikum. Men det der med cremet, det er fordi, det er blendet. Så der er faktisk kun 14 gram fedt i og 160 kalorier. Hvor de her, de har altså op mod... Den er den her 650 kalorier, så det er sådan en rigtig slave en. Hvor meget var der i den der? Den er den der 160 kalorier i. Den her, den er der 650. Shit, men deres, hold der, der, kæft, der er fire gange så meget fedt i. Det er fordi rigtig pesto. Det er fyldt med olie og sådan noget der. Men det her, det er, sådan en det er nærmest bare sådan en slags blendet grøntsager. Men den er mega lækker. Den er cremet, og den er... Altså, smid det om på pasta. Det er en helt anden oplevelse. Og den er også... Okay. Så lifehack nummer 3 for at spare en masse kalorier. Fordi pesto, det er mega forhånden, at alle bliver enige om. Men der er, en masse der er rigtig meget kalorier i. Det er så godt nok fornuftigt, det er jomfruolie der i den her. Så den er jo fornuftig nok. Den er meget Gucci. Så. For Jack Style her. Faktisk så skal man lade være med at købe, når de står til 92, fordi de koster tit 50-60 kroner. Men generelt sojasauce og Kikkoman, hvad hedder det, jeg synes normalt sojasauce, det er sådan lidt, det er lidt wack. Så jeg kan egentlig godt lide de her teriyaki nogle her, fordi de er nemlig også gode at marinere med. De her, den bruger man mest til sådan sushi og sådan noget der. Men den er rigtig god til madlavning. Så hvis man gerne vil have noget mega nemt marinade, så læg en kylling i det her sammen med lidt salt og nogle andre krydderier og sådan noget der. Så lige lad det hygge lidt i 30 minutter og sådan der. Og der er nærmest heller ikke nogen kalorier i dem her. Nej, altså jo, der er været, hvor mange kalorier er der per 100 ml. Er der 100 kalorier. Det er heller ikke meget, men du bruger 20-30 ml der max, for der er rigtig meget salt i, så man skal heller ikke tage for meget af det. Og det er godt inden træning med masser af sodium, så får man godt pump. Præcis. Den skal man have. Den holder også længe. Sidste ting, som jeg anbefaler, det er, hvis man er lidt cheat day lækker her. Så jeg har kun smagt de her to her, men det er sådan nogle underground is, og lige nu koster de 40 kroner stykket. Jeg kan anbefale den der med chokolade. Jeg tror, de var kostet en 20 i Rema sidste uge, dem her. Ja, de kan godt få til god pris, hvis man lige holder øje. Men jeg har smagt den med jordbær, og jeg har smagt den med salty caramel. Og den med jordbær, den smager fuldstændig ligesom den der Easy's is. Den der, hvor de heller ikke har tilsat sukker og sådan der. Det der så er med den her, det er, at hvis man læser bagpå, så bruger de sødestoffet maltitol, som basically bare er sukker, bare med mindre kalorier, sådan rent DNA-mæssigt, strukturmæssigt. Så det er faktisk ikke så godt igen, hvis man sådan vil være helt sukkerfri. Men jeg kan sige, at den her går under 400 kalorier. Bedste lavkalorieis nogensinde. Den smager så meget af karamel, og den er så stærk i karamelsmagen også. Så den her, den er 100 kalorier. Den sætter en god trang i forhold til, altså, jeg vil sige, hvis du har 80 kalorier forskel her, ja, tag den her. Fordi jordbær, den smager bare. Men det er også det, hvis man tager en Ben & Jerry's, det er 1400 kalorier. Det her, det er like en fjerdedel af det. Så sådan, altså, du ved måske halsen bødt her, fordi de ligger også på en anden måde tungt, fordi det er, ja, ikke, det er ikke fløde, det er sådan noget fyldemiddel og kostfiber og sådan der. Men kommer til at bruge rigtig meget. Ja, de sætter bare gang i systemet. Så hvis du æder sådan en bøt der, og du har det lidt sjovt dagen efter, så ved du hvorfor. Men tag den med salty caramel, prøv den, og så jeg mangler faktisk at prøve. Ja, altså jeg kan varmt anbefale den med chokolade, hvis man er til det. Men jeg har ikke prøvet den med chokolade nu, men smager den der chokolade ikke er den samme som den der Isis? Jo, lidt, men jeg synes ikke, den med Isis, den er ikke til at finde mere. Den er udsolgt over det hele. Jeg synes, jordbæren, altså Isis is, de er meget tørre i det. Ja. Du skal måske lige lade dem smelte lidt. Den, ja, her, de er meget hårde. Ja, de er meget hårde, men den her, den er det mere sådan den konsistent som en is. Den er rigtig, rigtig god. Den har også flest kalorier, men altså, det kommer også an på, hvor meget du vil gå på kompromis. Så en halv bøtte af den der, og så bare nyd den. Jeg fik ikke lavet en outro, men folkens, hvis I kunne lide den her video, så husk at smasse like, selvfølgelig gå ind og følg Jack Style på Instagram og YouTube, der vil være link i beskrivelsen. Og så må jeg også meget gerne lige gå ind og følge min Instagram. Jeg har faktisk lige smidt en ny opskrift op til en milkshake, Gainer milkshake på 1000 kalorier, en lille reel der, så hvis man er interesseret i det, kan man gå ind på min Instagram, få nogle tips, tricks eller tips og råd til træning og så videre, kost, og så må jeg have det, som I ser ud, pissegodt, og så ses vi i min næste video. Hej hej.